sgu ikke lige flyvel. Nej. Tyk i det, mand. Ja. Og den er fuldstændig blinket. Jeg ved ikke, om det er blevet det nu, eller det er. Jo, det er det. Det er det fjerde, der kommer ind. Ja. Igen,
13. 13? Ja. Det er købt 12 og 14 skab. Hvorfor det?